Okay. Ja, det er rigtigt. Og det kørte den anden vej. Se. Det gør vi. Kan I se, om vi kører op der, eller man kan køre ned der? Hvad vil du helst? Ja, ned og bak. Du vil helst ned og bak? Nej, jeg tror, vi skal op her. Nå. Det er godt. Det er op og bak.